Nu vil jeg vise, hvordan man sætter en sten i. Man har lavet et mønster. Nu tager jeg det mønster, I har set, jeg har lavet tidligere. Putter et lag topcoat på, og det var det, som vi faktisk har gjort. Så tager jeg min lille pind her og putter ind i, så der lige sidder lidt topcoat. Ned på stenen, og så løfter man den faktisk ned i. Og sætter den ind der, hvor den skal være. Sådan.